Hallo, og velkommen tilbage. Velkommen tilbage. Skulle vi lige tage et røvhul og lige gøre sådan her, og gøre sådan her, og sådan her. Gøre sådan der, så kan I se lidt mere af skærmen. Så kan I se lidt mere af skærmen, når du kommer ind. Ja, lige lidt mere. Jeg kan også godt flytte mig op. Skal jeg flytte mig op? Det kan jeg også godt. Men så gør vi lige noget helt andet. Rullo, ikke lige like imens. Ja, det er beskidt godt. Det var der original. Vi gør lige sådan her. Bum, og så flytter vi lige mig herop til cirka. Hvordan passer det? Det er skidt godt. Vi gider ikke se på alt det, der gør det. Jeg synes, den er stor. Hvad kæft for en stor. Sådan. Vi gør sådan der, og så gør vi lige sådan der. Er I klar? Fordi det er jeg nu. Jeg er nemlig klar nu. Så prøver vi. Car manufacturers. I procenten over dem alle. Det er os. Bestændig. Vi sender lige til værkstedet. Ud. Sender lige til værkstedet. Jeg har forsøgt. Jeg lige lavet en tester her, bygget lige bygden hernede, og så prøvede jeg lige at lave en tester, fordi det jeg godt kunne tænke mig, det var, at man fik alle bilerne, alle transportbånd, de kom ud i et eller to transportbånd, og ud af to port hernede, for eksempel. Og for at tage sådan. Og så kunne man tage den, og de holdt den 20 biler her igennem, så kan man lige sådan klikke igennem, hvad for noget man skal på værkstedet, hvad for noget man skal hen, og så lige fikse, og så videre, så videre, så videre. Men det er tydeligvis ikke nemt for mig. Man kan ikke sætte to produktionslinjer sammen. Så sådan er det. Det jeg tænker lidt nu, det er at jeg selvfølgelig får robotter i gang. Og de klarer sig ganske, ganske fortrinligt. Og jeg kunne godt tænke mig at lave hele fabrikken om til robot. Så jeg simpelthen kan spare lønninger på folken. Godt og godt. Godt, ja. Og vi har jo forskere, de er jo fuld sving med den her vanvittige bil her. Fuldstændig. 24.000 forskere på ingeskatten her, og de er fuldstændig koko crazy i gang. Hvis vi tager, kan vi tage den linje der og sige stop. Vi sletter linjen. Så må det her slet. Slet. Så skal vi i gang med robot. Det skal være den mest avancerede af dem. Er det her? Hvorfor du skal finde mig der? Du skal finde mig her. Hvad? Eller sands. Hvad mener den? Det var lige godt. Det var provokerende, den her. Ja. Hallo? Du skal også vinde. Jeg skal bruge 4 robotter garanteret til en linje. Åh, men. Du skal ikke patte mig der. Prøv at være her. Men der var den bil derovre, du skal ikke der. Du skal ikke have noget med den bil derovre, hva'? Amen. Der kan du vinde rigtigt. Der kan du vinde rigtigt. Gider du godt vinde rigtigt, robot? Nej, okay.
Vi prøver lige at se, hvad... Hvad vi gør her? Jeg skal melde den. Bil, det skulle være... Det er den der, vi projicerer, ikke? Jo. Ja. Så sætter vi den. Så har vi den her. Lad os nu lige se her. Hvad gør vi her? Vi gør sådan, sådan, sådan. Hey. Multitree. Hvad for noget? Multiplaces. Jeg forstår ikke det her. Hvad er det der? Hvad er det? Vi har jo tre bund, ikke? Ja, den kan jo ikke have korseri, den kan ikke have, det skal den heller ikke. Jeg kunne godt tænke mig, at den her, den er meget ret. Fie, men jeg godt tænke mig, at den sidste den kom på os. Jeg kæft, det kan være lækker. Det er ikke lov til. Det vil jeg bare med sammen. Det er lærligt. Det vil den ikke. Jeg finder det simpelthen ikke, det her. Jeg finder mig, det er ingenting finder. Det vil jeg bare med sammen. Det var det til. Nej! Nej. Hvordan gør vi det her? Vi skal jo ligesom have... Vi stiller varer hertil. Åh, der er forsyningsniveau. Men vi er jo tre maskiner. Ikke? Vi er lige så meget dyre. Det er faktisk ingenting der. Del i brug, del. Hvad sker der? Forslået ordre. Ja. Jeg vil ikke have det, der jeg vil ikke have den. Den, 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 den. Den. Hvor meget er så på 4? Kan vi lige nok komme ned på 3? Så kan vi have 2 ordre. Det kan vi se, ikke? Hvad fanden skal det være? Jeg har ikke styr på det her. Prøv lige noget.
Der kan vi ikke mere. Hvis vi afgiver ordre der, så starter med et kosseri ved den næste. Skal vi have karosseri? Og den kan have resten, eller hvad? Kan den da? Den er faktisk overflødig. Kan man flytte den? Nej, vi kunne slette den. Okay. Kommer det her så i gang, tror jeg? Så har vi mekanik, der går der jo ingenting. Sådan det jo. Vi har noget med Rachel hernede i. Vi har rigeligt lige med de her transportører her. Så går den i gang. Når den er færdig, så lukker vi portionen her. Jeg tror ikke, det er nødvendigt at have de værktøj sådan her mere nu, når det ikke er nogen folk. Jeg kunne godt tænke mig at flytte det her ud, så vi fik en station mere. Luk den der. Afslut. Vi kører lige tiden helt nu. Selv alt det her. Sådan. Men det kunne vi jo ikke. Vi skal jo have... Hvis vi skal noget, så skal vi jo... Det er nemt en kold tyrker. Så min seriøle kold tyrker. Den her, den er... Slet vi skulle lige. Okay, vi pauser os lige. Vi skal i gang med en kæmpe, kæmpe omvendning nu. Damer og herrer. Det her, det bliver vildt. Og så vildt bliver det måske. Det er hvad, vi kan... Jeg redder den sådan rigeligt lige. Bum. Kan jeg ikke få fat i det hus der? Ikke skal forstå. Vi skal lige have the gate. Så laver bare lige den nemme her til at starte med. Så vi får sat gang i spil igen, så vi lige tømmer hele det. Der måske en stande der. Så skal vi, det er ikke nemt for mig, det kan jeg godt se. Sådan. Det her er galt for mig, kan I se det? Klik for order.
Jamen, det er noget lort. Det er noget lort. Hvor er der? Vi skal lige det der. Så har den det der afgive. Det er noget med, at fordi den ikke laver på to stationer. Her er også Rigram, er der? Det ved jeg ikke. Jeg lige prøver at gøre sådan her. Kan det der være der? Og det der kan være der. Vi afgiver ordre, og vi afgiver ordre. Så sætter vi den i gang. Vi kan godt sætte det i gang i spillet igen. Og vi er en af, hvis vi ikke laver en bil der. Ja, det gør vi. Ui! Så har vi den her, vi skal have med. Vi er en af, vi lige har connectet alt det der, det er connectet. Ja. Vi har en station mere, der skal lige være mellemrum, og så skal vi lige have kontrolrum. Og så skal vi ned efter nogle kraner, det koster mega meget, de kraner. Og så skal vi have sagt, vi vil have lavet den bil der, og der er to stationer, og vi skal over til gearkasse. Kan også lige ramme, ikke? Det kan være der. Yes. Og det kan være der. Yes. Kører de to linjer så ikke nu? I er nyt, når det kommer noget Martial i. Så kører den der i hvert fald. 1, 2, 3, 4 linjer. 5 linjer mere skal vi have lavet, så vi kan slette nogle mekanikere. Mekanikere inaktiv. Og de går måske bare rundt og samler der, hvor de har lyst til det. Hvorfor har ikke flere ansat til leje? Hvorfor har ikke flere ansat? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der går 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi skulle kunne sige, hvad er 7? Har de sagt, kan de sige op som nogen? Kan de selv sige op, som ikke opdager det? Vi har da mange flere mekanikere. Og på 6. Okay. Okay. De mangler Martial. Se, det er ulempen med robotterne, det er, at der kan ikke være ret meget i dem. Så skal vi bygge flere robotter per linje. Ja, den må snart være klar, ikke det? Den der, den hører til der, så hører det der til her. Vi laver den her om. Giv mig lige den der, den skal hælde herned, så langt ned som muligt. Der. Og vi skal lige have den der stoppet. Stop, slet. Vi kan kun til lige spole alt hvad vi kan der.
Vi har penge nu. Vi skal det her. Slip, ja tak. Væk med dig, væk med dig. Det her skal vi også bare have væk. Det var robotter sidst, du har. Nu er jeg spændt på at sige, om jeg ikke har meget ret på de robotter. Så må vi gøre sådan der. Sådan. Sådan der. Og bot. Sådan der. Og en kontrol. Halløjse. Så skal vi herud. Så skal vi prøve at se... Hvordan det der det er? Skal jeg vælge den der? 98, der er lige på stykker lidt i kuglen. Det er fordi jeg ikke er... Der måske? Jeg kan der være 4, og der kan jeg være... Det kommer der noget. Ja. Så vi sådan set, det er så langt så godt. Det samme laver vi her. Play, og vi skal også sætte den der på play, ja. Så skal vi fortælle den her, der er to robotter. Og det kan jeg sidde cirka vi sætte den sidste gang. Og præcis der. Det er vildt langt. Og skal vi lige på stykker her. Hvorfor er jeg her? Jeg vil gerne lov til at stoppe det her. Skal vi lige have lavet det her om os? Hvordan er vi gør det? Det gør vi... Den der, så skal vi så den dernede. Og den der skal vi... Også lige prøve at have slettet. Det der, det sletter vi. Det der, det sletter vi. Slet. En ekstra samlestation, en ekstra samlestation, sådan. Så skal vi have en robot. Nej. Ej, for helvede. Sæt her. Hvad hvis vi gør sådan der? Ikke vi skal. Sådan der. Sådan der. Så skal vi have valgt en bil. Det var vel den der, ikke? Så skal vi have valgt, hvor meget der skal gå fra. Få lige der til cirka. Det kan være der. Og... Det der kan være der. Vi afgiver ordre. Afgiver ordre. Og der skal vi lige have valgt igen. Det var cirka herop til. Det fik vi ikke gjort. Korrekt, det fik vi ikke valgt nogen bil. Den der skal vi sætte i gang. Og herop til cirka 1. Yes. Yes. Og... Sæt i gang. Kom over. Okay.
Nu har vi faktisk kun mekaniker på den linje her. Det der, det bliver ikke brugt til noget som helst. Vis alle bestilte. Ingenting. Så tror jeg faktisk, at det her det kører, som det skal. Den er vild, den her. Motorkraft 177. Max hastighed 160, den er vild nok. Luksusformål. Skal vi kalde det her for en B18? 2 er 10. 2 sidespejler med tæt top om bagen. Vi skal gerne vælge den næste. Ændre. Ja, 32.000 point. Vi skal lige tage nogle af de hurtige her. Det er sådan en bitte sports en. Hvad sælger vi? Vi sælger den der. Det er den vi producerer her. Sælger den der. Det er den vi producerer hernede på den linje her. Og det er den producerer vi dernede. Og en hurtig der og en røg der. Ja. Vi sparker bare biler ud over disken, ja, det er egentlig det helt sikkert. Spørgsmålet er, der var en, der har forsøgt at hjælpe mig med at træne medarbejdere. Spørgsmålet er, om vi skal begynde at træne under dem her. Hvis vi tager ham her, Geo, tryk på ham. Send til træning. Prøv lige det. Georgen. Han kommer der. Og har vi træningudstyr? Det har vi da. Så kan vi ikke se, når han er træning. Han træner der. Og uddanne. Så bliver han level 2. Så skrev vedkommende også, jeg kan huske, hvad han er. At motivation, det er noget med money, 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 jeg gør. Så for at kunne motivere medarbejderen, skal man give dem mere løn. Og det gør vi herovre. Okay. Jeg ved ikke, om vi kan sende vedkommende til træning igen. Jeg står der. Hvad gør du? Og vi har minus 22k på strøm, fordi vi har lavet så mange robotter. Det kan vi godt lide sang. Det vil jeg ikke finde os i. Niveau 3. Hvad skal han så have? Skal han så have en flere tier? Skal lige være det, vi er ved niveau 3, så tager vi lige robot ham. Giv han er stoppet med at træne, ja. Robot. Nu er vi ved at få noget strøm på batteriet. Jeg tror, at vi laver alle sammen til niveau 3. Så måske 11. 12 kroner. Robert, du skal træne. Så tager jeg lønnen fra dig. Jeg ruller op på en niveau 3. Jeg ved ikke, hvor højt op de er kommet. Send til bil. Skal vi ikke, hvad jeg har sat.
Robert. Træning. Han er i gang med... Nej, det er jo... Ham den anden. Nu er han på niveau 3, så er det ingen grund til at sætte ham til træning mere, vel? Hvor fanden er Robert? Han er der. Han er ved at træne nu. Bum. Level 3. Sådan. Så er Rekord. Send til træningen. Og... Scott. Hvad fanden er det? Transportør. Det er ham der, David. Han får 20. Det er alt for meget, det her får. Han skal kun have 12. Så rækker den og spiller lidt. Jeg er 100% motiveret, jo. Ej, vel? Og stramme lidt stikket lidt, kan vi ikke det? Rækker. Send til træning. Scott, send til træning. Så har vi en level 3 der også. Han kan godt lige komme ned og få 12. 67 i en motivation, det er sgu okay. Det er okay, ikke det? Skal vi prøve at lave sådan en Superman? Kan vi vide, hvor højt vi får op? Skal vi prøve at teste det? Skal vi prøve at teste, hvor højt vi kan få sådan en op i træning? Så må I godt lige smide en kommentar. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er oppe i level 3. 7, 8, 9 er oppe i level 3 nu. Udmærket. Jeg har sat lige et par mekanikere. Den linje der. Jeg har lavet den der. Hvad fanden det er for? Det er bare en sportsvogn. Hvad skal vi kalde den? Det skal vi ind for Volvo. Volvo arrangement. Volvo, de har ikke lavet en race. De har ikke lavet en race. Den skal hedde 4, og den skal hedde 3 Volvo V300. Den skal bare hedde 370. Det hed den 420, vi kalder den for 420. Den havde min de gamle vis, det var vist godt nok sådan lidt mere sedanbilagtig noget, men lad nu det ligge. Vi er oppe lige i den her også. Vi skal i gang med at lave det her til robot. Det har vi gjort. Den er sgu da robot. Helt lort er robot. Det er flot. Til alle ubrugte dele. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne få større lær i de der robotter der. Se, mine restock, de kan altså ikke følge med, at de... Robotterne, de venter på dem. Helt vildt endda. Hvordan går det med mig, så det er mye? Har jeg lavet 12.000 plus i måneden? Okay. Værktøjer. Jeg har selvfølgelig købt lidt der og lidt der i form af robotter. Medarbejdere! Det er meget lidt, man kan se dem. Det er meget lidt, de koster nu. Så er det sådan, at det bare stumper.
Sådan. Lad os prøve at rode lidt mere. Hvorfor har vi tre mekanikere, hvis det er sådan, at afskedet er velordnet? Vildt nok, vi har én sælger, han sælger hele lortet. Vi har én sælger, og han sælger hele... Pisse, mand. Den der B18-210. Nej, hvor var det nu, jeg så det der? Den er nok 12.000 i munden der, det er da vanvittigt. Jeg var 5.000 her. Sådan cirka. Vildt nok. Hvad er det der leverandør der? Lån 1.000. Lån 2.000. Lån 4.000. Vi skal låne noget sådan, at vi har money. Money, money, money. Det er mega meget money her. Ingen mekaniker. Ingen sælger. Hvad mener? Og vi tjener kassen på de biler. Der er ingen af de biler, der står her og ikke kan komme af med. Det er det, der er vildt. Det er det, der er vildt. De er væk alle sammen. En der. Den kører nu. Så kommer en ny. Men der. Den er dårlig. Kan vi nu sende den til rep? Jeg kunne godt tænke mig, hvis nu det var, at man kunne købe den igennem den scanner der, og så kunne man sende dem til rep. Hvis de var under 80% efter, hvad man ønskede, hvad kan man sige, ikke? Så slønningen den udgør pisse ingenting for at sige på godt jysk. Jeg tror også, vi træner nogle flere af de her... Du har stærke mænd her. Nu hyrer jeg bare lige noget med level 3 her. Så finder jeg dem lige, fordi de skal dem ikke have så meget løn, som der lige stod. Der er level 3, du skal kun have 12. Det har jeg bestemt. For. Level 3. Level 3. 13. Sådan. Kan vi få ham her ind? Og træn. Ja, de får en 12'er. Hvor er den? Hvad betyder det?
Jeg har lige noget hvile andet sted. Kommer der. Hallo Kat, du skal spise min leder. Hvem er vi har gang i her? Det er ham her, vi har gang i. Kan du så komme ind og træne? Hvad har vi fået her? Vi har fået en ny bil. Jeg kan snakke alle navnene, mand. 370, den har vi jo. Den tog vi ikke, gør vi. Der kommer mange biler, mand. Det kan jeg godt sige. Vi tager bare den der også. Lille sportsvogn. Lille sportsvogn. Der har vi uddannelsen nu. Den kommer der. Bum. Så er der level 3, level 3, level 3, level 3. Så har vi ham her. Send til træning. Og Frank. Send til træning, og eller navn ikke udtale. Send til hvil. Og de tre nederste her, vi lige skal have trænet op. Og 80k har vi. Jeg frister til bare at indsætte en masse forskere mere. Uddanner. Sådan. Og sådan. Og så skal vi nok lige give dem 12. Så får vi lidt frem. Så har vi Kevin. Og de fleste kører på level 3 nu, lige om snart. Han er ved at træne op, han får level 3 nu. Der er. Send til hvil. Jeg har fandme ikke set noget om til hvil, det kan jeg godt fortælle mig. Nu kører det stille og roligt. Hvorfor blev den der fyldt op? Det er noget med, hvis man sidder dem op ad hinanden, så kan man... man kan godt. Level 3. Og vi skal lige... sidste op i... Level 3. Og jeg tror jeg faktisk, det kører. Vi får trænet folken, vi er lige, for jeg ser løn en lille smule. Jeg synes, der er mange, der får mere løn nu. Men de skal også være mere effektive, så som vi lige har forstået. Så jo mere effektive, altså jo højere ranks de har, jo mere effektive skal de være. Og vi kan sige, at vores robotter, de kører sig ikke på max, det gør de ikke. Gør de ikke. Sælge biler. Seks kroner. Skal vi bare lige hyre et par stykker her? For sjov skyld. Hvornår har bunden ligget ud over deres... Det er forkert, det er jo.
Motivation. Hvis den er helt op, arbejder så hurtigt af folken. Jeg får meget løn. Kan I det? Prøv at se, om vi kan lave overskud. Nu bare sætte på 18, så de får 100 alle sammen. Bare for at lige se, hvad der sker. Nu vil jeg også have kæmpe minus, vi går bange over. Hvor skal man have færdig med den også? Hvad skal vi kalde den? V2. Sindssygt. Vi åbner på den der også. Vi kan finde ud af det her, fordi det er den inden for virgen, synes jeg. Jeg tror, der er noget med at finde rundt i den. Den må jeg da igen. Der. Så er jeg jo også spændt på at se, hvordan lyd og alt det bliver på den her, fordi jeg lige opdateret min OBS. Den var lidt hård ved mit grafikkort, jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg lige optog en Form 1 video. Aldrig har været problem. Det var sådan, nu får de alle sammen 18. Dollars. Så kan man også se, nu kan man se lønnen lidt mere nu. Det er også fair nok. Det er også fair nok. Vi laver de der 5.000 i hvert fald hver måned. Det er udmærket. Gud, mærke. Og bilerne vil bare sprøjte af sæde, mand. 1K. Skal vi bare prøve at sætte den op, eller hvad? Skal vi det? Der er én kunde. Vi har to kunder. Én kunde. Én kunde. Vi har 0 bil, vi har 1 bil. Nå, først satens. Der var også det der skilttræ her, vi ikke er skilttrees. Annonce låst op for annonce, det er faktisk det eneste vi mangler låst op for, er ikke det? Det er. Base prioritet, værksted, rang, base prioritet, øger, prioritet, værksted, test, prioritet, værksted, test, base, hvad er det for noget? Det ved jeg ikke. Vi er faktisk oppe på 100k. Skal vi ikke bare opgradere noget af det her, det kan ikke gå hen og blive ringe, kan jeg det? Kaffemaskinen op der. Jeg skal have en kaffemaskine. Sofa, kaffemaskine. Stor plakat. Vores. Det er vildt det der. Jeg kunne se for mig, hvad der var, jeg havde gang i. Kaffemaskine. Ja. Trappe til at gå op og ned. Ja, det bliver meget rigtigt. Det var noget med en plakat, var ikke det? Ja, måske.
50 år til at udvikle det her. Maksimal hastighed 200. Jamen er Volvo... B30? Jeg er sådan i forvejen. Nu har jeg i hvert fald 20.000 point. Jeg er bare udforsket den lidt. Og vi sætter til værkstedet. Prøv at sætte prisen lidt op på de biler der. Vi vil lige investere en masse teknologi. Prøv at sætte op på 180 bare for at se hvad sker. Vi har snart fået en bil ud af produktion jo. Så starte nye produktioner. Jeg har jo den anden luksusbil der. Den her, den er sgu ikke om... Hvis jeg tænker over det. Hvor var nu, vi så her? Vi tilbyder den her, vi tilbyder ikke den der. Probabilitet. Hvis vi sender op på 180, så tjener vi 1500, hvad tjener vi på den der? 1000, 1300, 900, og 790. Vi tager den der ud af produktionen, skal ikke det? Og så sætter vi den der ind i stedet for. Familie Cabernet B18. Indkomst del. Udgift del. Det gør vi. Den er op. Hvis vi kan. Indhold, selv indhold, det samme med selv indhold, order, slet, selv alt indhold, ja, så er det så et spørgsmål om, vi kan have plads til, foreslå order. Her, den skal have en lang linje, den lange linje. Der er noget med det her, jeg er ret sikker på, at man godt kan få kranerne til at arbejde sammen her, når man har... Ja. Skal vi lige de her. Hvis vi klikker der, så skal den her jo have.
Vi slår lige den der igen. Gør sådan her, så skal vi også lige... Hvis jeg siger, at det fylder bare 3. Den første han spørger assassin. Den næste, der skal bare have... Bare det der, ikke? Og så gange 2. Sådan der måske. Den der, den skal have. Sådan der gange 2. Den der, den skal have. Okay, korseri, det er lige nøjagtigt, okay, så skal vi op til krops. Hvad er det der, jeg prøver lige at lege lidt med den. Jeg vil vide, hvordan jeg robot her, når det fungerer. Så kan vi egentlig også... Ja, vi mangler. Vi mangler den der. Det er mange, der er. Ej, tid må være god. Vi skal lige prøve at se, om det virker. Hvorfor kommer ikke noget i den der? Man har en grill og tag. En grill og tag. Sidste her. Se hvem der her er. Så skal jeg grille og tage jer. Jeg skal bare have lidt. Det kan man godt. Man kan godt sætte 6. Man kan faktisk have 8 robotter på hver station. Så, når de fylder robotterne op, så kan man ligesom få fyldt noget i robotterne. Så de bare kan lave pu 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 pu. Er vi enige os om? Afslut den der, vi gider ikke have den. Vi skulle have den der luksus en der. Vi skal lige have fundet et navn. Ej, det her, det var B18'eren. B20'en. Jeg vil ikke spørge, om der er noget, der hedder. Men det tror jeg ikke. 16.000.
Vi laver den her station her, og så... Jeg vil sige, det er det for i dag. Jeg kan godt tænke mig, hvordan den kommer herover. Hvor var en stol der? Ah. Vi har 5. 1, 2, 3. 4, 5, det er også det, vi skal have. Så skal vi have 3 på den næste. Sådan. Så skal jeg det her, det skal jeg jo sætte ned med. Og selv det brugte, og det samme med den der. Selv det brugte, og han lige over. Indhold selv. Har vi valgt den bil der? Det er jo vist her stadig en skillevagte. Order. Vi prøver at... Jeg synes, ja. Okay. Skal vi have... Sådan der, ja. Først er sådan der. Gange 2. Det er ret flot det her. Og så skal du have... Korseri, det. Så er det dig, vi skal i gang i. Det er nu på underlig virke. Nu kan vi dele det op sådan her. Sådan. Prøv lige at sige 2. Ja, tak. Så du der, du skal også... Vi skal hen sådan på en 3, så vi kan få 2. Hvis jeg siger en 3, så er det tal heroppe. Der kan være 6 i. Og så kan man få dem op på 2. Sådan der. Og den sidste her. Den er 3. Sådan. Har vi solgt de sidste Okay, der er altså ved at være mange biler nu. Ladebilerne og de andre, de er altså lige dyre nok, tror jeg. Det er lige 150, og dem der... 150. Så skal vi skifte den der. Der er mange flere. Jeg går til den der. Skal du? Lade biler lige peber nok, tror jeg. Men det var også på tide, vi fik testet prisen. Kørte en ladebil. Lækkert. Og egentlig ny, da de kører. Sådan. Og det her, det kører selv rundt nu. Nu er vi dernede for gangen over robotter. Vi laver stadig ikke strøm nok til os selv. Det er fint. Så har jeg sat sportsvognen ud af portion. Så har jeg fået sådan en ny look ind her. Med kæmpe fortjeneste. Uh,
jeg kan godt se, at ikke så meget folk køber biler, når de er så dyre. Så bare lige sætte det lidt tilbage igen. Vi tjente også penge med. Og der har vi det heller ikke. Hvem har jeg solgt den der? Hvem er solgt? Ej, producerer så også nogle biler efterhånden, gør vi ikke det? Det synes jeg, vi gør. Ikke med den. Så tror jeg, vi skal til at lave de der ladebiler derom. I produktionen, når vi skal. Nå, det må vi kigge på til næste gang. Jeg synes, at nu har vi fået robot over det hele. Det kører fantastisk. Vi har alligevel mange af de der biler der til at stå. Men så er det, vi kan lave tilbud på dem. Skal vi det? Så er ikke til at tjene penge på dem. Hold on. Vi har 2 kunder til dem nu. Vi har 3 biler. Vi har 2 kunder, vi har 3 biler. Er det virkelig det? Her der har vi 0 biler, 2 kunder. Vi kan prøve at sætte den lidt op. Her har vi 5 biler og 2 kunder. Hvis den ikke ender sig. Her har vi 1 bil og 4 kunder. Her har vi 1 kunde og 0 biler. Vi prøver at se. 3 biler, 3 kunder. Så er ikke sikkert, alle 3 kunder, de køber det. Er vores sælger ved at være bagefter dig? Er det der galt? Skal vi have en sælger med nu? Er der, hvor vi er? Er der, hvor vi er? Der hvor vi er nu. Og sælger kan jeg slet ikke finde med, hvis jeg siger, at der er folk over alt. Vi laver lige, lige luksuskontor her. Bum. Vi ansætter sgu lige en sælger med. Gør vi ikke det? Jo, vi gør. Sælger. Lad os da bare få en, der... Altså, der er bare for 2 sælgere. Der skal ikke være. Vi skal have en bil ud over disken nu. Jeg tror simpelthen ikke, sælgeren kan følge med. Trøj! Ham afskeder vi os nu. Vi kan lige have en, der er lidt bedre. Jeg kan også ikke betale for mig løn. Han vil også være god, ham der, vi har haft siden. Jamen. Nu rammer vi et nyt problem, ladies and gentlemen. Nu er der delen hjemme nogle biler afsted. Nu er der nogle biler afsted. Hvad? Hvad er sammen, pige? Hvad siger du? Okay, ladies and gentlemen, nu kom Bailey pigen, og tiden er også gået, og bilen lige flyver afsted nu. Vi har 100.000. Det kan ikke blive federe, det her, det kan ikke. Vi får solgt. Nu må vi lige se, om 3 sælger det er for meget, hvad det er. Nu må vi se. Men tusind tak, fordi I sætte med på videoen. Husk at like den, det vil være lækkert. Ha' det godt. Til næste gang. Moin.